I næste afsnit af Anne-Vibeke Rejser, der tager jeg dig med rundt på Nordøen her i New Zealand. Vi begynder nede i den sydlige del, hvor vi først skal bo på en vingård. Derfra kører vi længere nordpå til hele det her vulkanske område omkring Rotorua. Derfra kører vi ud til kysten og Coromandel-halvøen, fortsætter videre nordpå til Waitanga, hvor vi skal stifte bekendtskab med Maori-kulturen, for til sidst at slutte af ude på Kapringa, som er det nordligste punkt her i New Zealand. Det er Anne-Vibeke Rejser her på DK4.